Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille det her shit. Altså, ja, måske ikke. Det er sådan et spil, jeg har spillet lidt. Jeg spillede det kun i går. Det er lortet. Prøv at se her. Det er så sygt sjovt. Ja, det handler bare om at gøre sådan der. Altså, jeg tænkte, vi skulle spille det lidt, fordi at... Hvorfor ikke? Nå. Bare mig, der står og bruger min... Nå. Fedt. Så har jeg det her. Nå. Let's go to do this. So. Nå. Oh. La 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 la. Det her kommer virkelig til at tage lang tid. Faktisk skal jeg bare gøre sådan der. Eller er det nemmere at gøre sådan her? Det tror jeg faktisk, det er. Ej, det er det sgu nemmere. Jeg burde bare klikke over. Hvis I bliver lidt træt af at høre på den her lyd, så måske kan jeg finde ud af. Hvis jeg er god nok, kan jeg finde ud af at sætte musik eller noget. Men så dum er jeg, så det kan jeg ikke. Nå, tror du det er godt nu? 7 kui? Eller 2 kui? Ja, 2 kui. Prøv at tænke, hvis man havde sådan et pengebeløb egentlig. Så bare min mus. Oh. Jo, ej, jeg styrer den med hånden. Hey, jeg kan læse. Kan I se det? Der. World Cup, World Cup. I kan se det her, ikke? Rainbow Machine til pis. Eller andet. Let's play football. World Cup. Skal vi lige se hvem det er, den og så prøv at se her, ikke? Så kigger vi lige ned på mig. Jeg kommer alt derop. En af mine venner, han har kun 27 millioner rebirths. Okay. Hvem nørder det her spil? Måske gør jeg lidt, men nej, ikke så meget faktisk. Let's play football. World Cup. Okay, jeg skal nok lade være nu. Det er det, jeg prøver. I'm a fucking idiot. Nogen vil sikkert synes, det var godt. Let's play football. World Cup. Go away now. Go me. Imens I lige kan glo på mig. Den er satisfying. Jeg sætter autoklipper på. Det kan jeg bare gøre sådan der. Det er ikke engang opdaget endnu.
lidt playful. Jeg sætter lige autoklikker på. Men sådan der står der. Der. Når jeg har den skulle inde på apps her, ikke? Jo. Stryger escape. Okay. Start. Autoklikker. G til autoklikker. Sådan. Minutter. Og så tænker jeg, at jeg skriver 20 minutter. Ronaldo. Sui. Er det her noget privat, noget som jeg ikke må vise, eller et eller andet? For jeg skal jo ikke vise, hvordan jeg gør det her. Rette. Og hvis jeg ikke udtaler det rigtigt, så fuck jer, der siger det. Jeg hader alle dem, der gør det. Det var den her. Så, præcis 30 timer. Times. Start. F6. Det er sådan. Hvad fanden virker lortet, ikke? Eller... Okay, var det seriøst bare spild af tid, eller hvad? Hvis det var. Fuck mit liv. Ej, jeg bare synes lige den der igen. Hvis der står, den står og kører, ikke? Running. 30 minutter, den står. Mousebot. Click-type single. Så... Gangen. Yes, 9 gange. En halv time. Ja, hvis starten. Start. Jeg skal ikke gøre det lidt slemmere. To, 3, sådan. 9000 gange. Start. Hvad fanden virker det? Nej, det er så ikke. Altså det... Jeg der... Hvis en af jer, som ved, hvordan man bruger autoklikker, så skriv det lige, ikke? Fordi at, så dum er jeg faktisk. Hvis jeg synes, står den kørende lige nu, ikke? Okay, vi tager kun på 20 minutter. Hotkeys. Hotkeys. Okay. Det var da også meget pænt af dem. Hvem mindre så sendte det til mig.
9.000 gange. Finish and stop. Her. Okay. Skulle man ikke bare lige lave herhen? Jeg skal have nogle andre pets. De her pets, som jeg har her, de er skralde. Ej, det der, det er ikke sådan, eller, det er godt nok. Det der, det er ikke så godt. Det der. Ja, lige præcis det der pet, det er ikke så godt. Der står, du tænker sikkert, for helvede var du dum, mand. Der står shiny i dine retter. Og der siger du ikke noget igen, eller så det skal jeg ikke sige det på kamera. Eller, ja, fuck det. Jeg er alligevel glad for is. Jeg kan godt lide penis. Kemet Gimo. Du Ray. Oh, fucking hell. Gooey. Animal, shit off my mouth. Let's come shit off my mouth. Oh yeah, come on. Let's come shit out of my mouth. Jeg keder mig bare. Kom nu, åbn de pets, som du er sindssyg. Flamingo der. Se den næb på. Hvis jeg... Prøv at se det! Negl jo. En halv negl. I'm a bad shit. Jeg ved ikke, hvad der lige skete for min computer, det. Prøv at se, det er sådan noget mærkeligt, der sker nogle gange. Så kære på det der. Bueno. Oh my fucking shit. Jeg ville ønske, man kunne holde den inden egentlig. Ej, seriøst. Okay. Lidt sjovt, at den ikke bare starter af sig selv. Hvad? Kunne jeg ikke åbne en? Jeg trykkede nej. Jeg trykkede jo. Mommy long legs. No. Mommy long shit. Open. LeBron shit. Ja, okay, jeg skal nok stoppe. Det er bare så dejligt. Yo, what the... Jeg troede, der stod, vil du have... Hvad fik jeg? Jeg så den her. Jeg havde købt det bedt. Ej, det var den, jeg fik.
Magic eggs. No. Okay, dem køber jeg i hvert fald ikke. Okay, hvis jeg lige viser jer her. Prøv at se her, hvor hurtigt jeg kan gøre det her. Er vi klar? Alle sammen? 3, 2, 1. Så er vi ude. I nåede ikke engang at se mig teste det. Lortet. Ja, det er et godt keyboard. Det var Scepter. Og Scepter, det er sygt godt. Jeg har en Scepter mus. Og jeg har været misundelig. Hvad med at spørge, hvad jeg har lavet på min hånd? Ej, det er mining bullshit. Og så prøv at se her, hvis jeg lige går op her. Og det her ude siden. Hold da kæft, jeg er dummer. Hvis jeg gik hjem på Friends, så ville I ikke skulle da se alle mine. Skriv alle de ting, I ved om Roblox nede i det der shit, som jeg ikke kan lide. Down the shit. Hvis jeg går ind på Roblox. 1310. Og jeg havde. Jeg overvejer at købe det her. Det. Shit. Jeg ved, hvad der vil ske. Hvorfor kan jeg ikke gå ned? Det er lort der. Skriver jeg lige min YouTube-kanal. Nej, jeg skriver mit eget navn. Skrev to jeg så? Ja. Og så er den, hvor den er rigtig, ikke? Og så skal jeg lige lade så speed. Jeg smadrer min computer. Så, nu er min computer meget bedre. Du. Prøv at vente 2 sekunder. Shit on. Jeg skal ikke se. Same size. Mit setup. Smuk musemotter. Smuk musemod. Så har vi en lorteprinter her. Som er fandme ikke billig. Så har vi en lorte computer. Nu skal vi bedre. Samsung skærm. Scepter keyboard. Og så består den selvfølgelig også et sæt. Pismus. Måske kan jeg teste ham nogle gange med det til. Måske fordi jeg står og banker nogle gange om dagen. Det er sjovt, når det ikke virker. Jeg tænker, jeg ikke kan se nok. I'm stuck in like a mixtape, catch you at your crib, and a friendly stole. Katalyse tycoon, det er fandme dansk. Ja, jeg er dansker her. Gud bevarer Danmark. Og så er der nogen fra Palæstina eller sådan noget. Nej, jeg hader Danmark. Eller, det tror jeg så ikke, de ville sige,
hvis de skriver det på dansk. Eller... Ja, det er virkelig godt klaret. Hvad vil jeg vælge? 3, 5. Bilfabriksmission. 3 nye biler. Fejlrettelser og forbedringer. Spil. Hvad vil jeg vælge? Supercar. Det var faktisk lidt fedt med sådan her. Jeg har gået i gang med sådan her før. Jeg har godt lide det er den der har jeg engang haft. Den der kunne jeg også vælge at tage. Eller hvad? Jeg kunne faktisk godt tænke mig at have noget sådan et sted, hvor der er sådan lidt mange mennesker. Her! Vælg! Bilforhandler load. Så har vi... Ja, jeg har jo haft det op at køre. Hvorfor er det grønt? Platform. Hvad foregår der her? Så. Ja, det bliver sgu bare det her. Så 1300. Så. Så skal vi ud og køre. Hvad fanden? Jeg tænkte nok, der var et eller andet mærkeligt. Er det ikke der er på typen? Ej, det er det altså ikke, dreng. Nu må jeg stå op. Ja, fuck det. Jeg skal ud og køre den bil der. Jamen, jeg træner $63 hele tiden i etage 1. Det vil jeg ski på. Om det er 1 eller 2, det er jeg sgu ligeglad med. Ej, hvor nøjeren. I'm just finding love here. Det er faktisk lidt halvkedeligt, det her, synes jeg selv. Jeg skal bare vente på at tjene penge. Jeg er ikke andet, jeg kan lave et eller andet i mellemtiden. Så der ikke bare går og keder der resten af tiden. Toilet. Så kan... Jeg spørger min ven, om han lige vil join. Ej, seriøst, nej, min video. Det er på etage 2. Fuck, jeg er blind. No. Oh, you bitch shit. Kar 2 er jo en fed måde, der hedder Kar 2.
Hvis jeg ikke kan... Fuck det spil. Fuck det. Og nej, jeg slog ikke den på. Det var fordi jeg lavede den her. Fuck det. Det var sådan, jeg gjorde. Fuck det. Ja, okay. Ja. Jeg har også lavet sådan et spil. Pixel. Som min ven altid siger. Tall Man Run. Det er sjovt. Og så er det sådan. Okay, det kan jeg godt prøve. Og hvis det ikke er sjovt, så anklager jeg det her spil. Og jeg mener det. Jeg klager over det her spil. Hvis det ikke er ligesom det, som jeg siger mig. Kom nu, mig. En blue trade shoe. Jeg skal købe den. I buy it. Come on, man. Det var sgu da ikke svært. Go again. Come on, man. Alex. Jeg skal... Så. 2, 1. Boom. 69 sekunder tilbage. 69. Nuts. I love these nuts. Jeg sagde til mig så også. Jamen, slap af. Jeg har alle mulige psykopat. Hvorfor har jeg Warzone? Nå, fuck det. I'm gonna like tall, bro. Arsenal. Ikke nu, mand. Hello, man. Avatar winner is nasty shit. Yeah, fuck it. Nasty shit. Ja, nasty shit. Så siger vi det. Kom nu. Hvad er det for en lort? Du kunne altså godt lige sige noget, ikke? Close det lort. Er det sådan noget pis der? Lortespil jo. Du kan jo ikke stå stille, og du dør, og så starter du bare helt forfra, så skal du vinde. Du kan ikke gå i gang igen. Tower of Hell. Det er lort, det spil. Nå, hvad skal jeg spille, hvad? Black Friday. Egentlig sjovt, der ikke har været noget Black Friday eller Black Week med Roblox eller et eller andet. Det står der så der, men det er ikke det samme. Sådan noget rabat på noget Black Friday. Ja, Friday. Ja, det der rabatpis. Og så er det... Hvorfor er der ikke kommet noget på Roblox? Fordi så burde der være rabat. Ja, det der på Roblox. Det synes jeg, der burde være. Og min erklæring, det er rimelig lort lavet, så hvis jeg ikke fatter noget, så forstår jeg det godt. Og det der findes slet ikke noget af. Og hvis I bare hørte mig mumle, så var det fordi, jeg var for langt væk. Greenville. Drift Paradise. Jeg elsker drift. So can I do it? Car Crusher.
Det er 100 år siden, jeg har spillet det her. Jeg spiller Arsenal. Jeg har aldrig spillet Arsenal før. Så hvis jeg aldrig spillet Arsenal før, hvis jeg så er god, så er det fordi, jeg er god til Counter-Strike, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvordan man skifter våben. Jeg kender nogen, der har været med i en Arsenal-turnering på min skole. Der har været noget Arsenal-turnering. Jeg tror faktisk, det var vores skole, der vandt. Det var mod vores anden skole. Men hvor de kom over til os eller sådan noget. Jeg har spillet det her nogle gange før, men det var før jeg overhovedet vidste, der var turneringer og alt muligt pis. System. I can run faster than her resistance. Godt nu til. Jeg har hvordan blev jeg lige skudt sådan der? Tror du, der er et andet turnering lige nu? Nå, det er dig. Der kan jeg ikke bruge sådan noget. Hvad mener du, mand? Jeg gjorde ham jo ikke en skid. Nå, okay, jeg er for lort. Jeg står bare stille. Min yndlingsgun. I show speed. Yeah, can I kill you? Oh. Jeg lader Fortnite. Så lyder det inde på tastatur for en, der spiller Fortnite. Jeg spiller Fortpiss. Jeg spiller motherfucking Fortpiss. Fortpiss. Jeg spiller ikke Fortnite. Fordi jeg er ikke 4 år gammel. Og så er der nogle voksne, der siger, det finder det stadig. Ja, men jeg er ikke en 4-årig knæk, som sidder og spiller Fortnite. Og tror, han er verdensmester og med i verdensmesterskaberne og alt muligt. Så nu bare kæft. Den gun hader jeg så. Next gun. Den er så lort, den her gun. Piece of my shit. I can run faster than the resistance. Det tager et map, jeg kender. Random. Så. I can run faster than the resistance. Kom, blå mand. Måske er der stadig nogle lidt hele gode på. Alle har bare altid sigt på mig. Jeg er lort til alle de der sådan spil, som alle synes bare er mega fede. Og sådan pisse lidt ekstra, nu er fucking god i det, men der er alle fucking lort i det, så nu kan jeg starte det op igen. Og så vil jeg bare være den bedste. Nej, der var nogen, der står og sigter på mig. Jeg står og sigter på dem, som står og skyder efter mig. Og så står og har sådan en pick-gun. Eyeball-gun. Og så er der nogen, der siger, det er den bedste gun. Og alt muligt, alle de der nørder. Jeg havde ikke en chance for ham der. Hvad er det for et skin overhovedet? Jeg kan godt lide spejpøls, men
Lort. Så. Du har været død alligevel, mate. Mate! Nej, så spawner han. Så står han bag mig, mand. Lorte menneske. Jeg står ikke op psykopat overfor ham. Skal alle skyde mig? Et skud, altså. Alle går efter mig. Han står med en bedre gun end mig. Nej, jeg tror faktisk, han havde en bedre gun end mig. Men det er fedt at lave parkour her. Eller med at dø. Det sjoveste, hvis nogen har spillet, det er helt klart, når det er, man dør. Eller sådan vinder. Ikke når man dør. Det er ikke sjovt. Jeg tror faktisk, Team Blue vinder det her. Nej! Ej, jeg troede lige, jeg kunne nå at knife ham. Skal jeg tage den kniven der? Jeg tager aldrig chancen med en piskniv. Nej! Så i stedet for, at han hopper op og løber videre, så skulle han selvfølgelig lige tage mig, ikke? Okay, skal du have hævn så mange gange? Slap af. Det er bare sådan nogle bloks, der bare står sådan. Black Spirit. Nej, jeg troede lige. Jeg synes, vi bytter pladser sådan. Jeg hopper lige det, jeg bliver skudt med en eller anden gun, som gør, at jeg kan flyve eller sådan noget. Okay. Ikke noget med, hvis du skyder ned i jorden eller sådan noget. Jo. Og så er man. Team Blå is winning. Altså Team Blå vinder. Team Blå. Ja, hvad street corner. Really Gun Royale. 2 teams. Maple Beach. Blue sheets. Alle gode, alle dårlige begynder bare at vælge. Det er kun fordi jeg er med på holdet. Alle gode. Jeg slapper af. Hvad er det for en lortegun, jeg har fået? Lortegun? Hvad snakker jeg om? Får den en med et skud? Nå, okay. Hvis der så ikke er 2 på mig, imens jeg på 2 mod 1, ikke fair. Ej, ikke fair, slet ikke. Bayside, what the? Okay, den. Lortegum. Den er jo ikke andet lort. Måske også lidt lort. Så er vi gode sammen. God gun for mig, der er lort.
Okay, hvordan kan man ramme mig sådan der? Sidder det sådan her med musen? Nej, jeg tænker, jeg vil stoppe det her lortevideo. Var den seriøst 40 minutter? Danmarks længste video, ej. Nå, det er den længste video på hele min kanal. Nå, men jeg håber, I kunne lide den her video, hvis I så den hele tiden. Det er fandme også sej. Men hvem gider at se sådan en video, hvor jeg bare sidder og brokker mig halvdelen af tiden?